styrt! Kigge det bag! Godt, Jonas! Må lukke de områder, drenge. 14 minutter, så kur. Det er Max, der rundt på dig derinde. Yes, vi får åbne. In positie, sterk gezicht naar de bal, veld klein. Okay, Laat ze maar inspelen, laat ze inspelen. Linke Seite sieht gut aus, rechte Seite sieht auch gut aus. Okay. Så, gemmer dig! Kom igen, dreng! Ja, daar ga je, Mika. Je bent snel. Invallen, kom maar. Kom så! Kom ud! Det. Skal fremad, dreng! Og læg af, rigtigt! Prøv lige at høre her, drenge. Hvor er det simpelt. Op, op. Bussen er i gang. Rigtigt. Få styr på den. Gør banen stor. Gør banen stor. Kom on. Prøv lige at høre. Vi skal spille fodbold og gøre banen bred. Vi er møre allerede. Hold fast i bolden og spil den bredt. Yes. Pres hårdt, og lige så snart I får den, så skal det overtage. Sådan. Snak til hinanden. Nog een keer, kom maar, hup. Hou die druk, hou die druk. Malte, fokuser. Kom maar zo. Nu. En nog een keer, Luc. Næste. Kom, Malte. Kom. Løb på boldholder. Ja, vent. Så må du stå rundt. Vi kan lige fra de her op nu. Yes, er du så, Nicolaj? Bare kom fat i. Kan du ikke trække vejret? Sådan der. Gør banen bred, Oliver. Ej, Nog een keer. Kør på igen. Rigtig godt, Nicolaj. Godt arbejde. Kør. Nicolaj! Godt arbejde! Yes, hurtigt på plads igen. Det er stående, Jule. Nej, du må ikke slippe. Ja, okay, super. Jule, det er i orden, men når du slipper, så skal du uanset have fat i den.
Bare stå, bliv stående. Hvor gamle var ikke tilbage lidt? Referee! Var det det? Jamen! Op! Drej mere! Op! Skal banen bred? Bliv stående. Super. Drenge, må I lukke de områder, så snakker vi om alt det op på tæerne. Asbjørn, lyd på! Roligt. Få dem til at løbe. Top åben! Oliver, næste gang. Super, tryk på boldholder. Det er godt, så sover dernede. Kom nu! Og hold den bred bagefter. Rigtigt. Tryk. Malte! Vi har i spillet nu! Yes! Kom Malte, kom! Rustig! Hey, Kia! Nej, de spiller stadig som vi står, men de spiller bolden meget bredt. Få dem til at løbe efter dem, for de synes ikke, det er sjovt nu. Yes. Jamen, Kia! Hvad vil du også have? Gå op, Jonas! I gang hurtigt, Ulle. I gang hurtigt. Og så spiller rundt her. Det er nemme. Ja, udmærket. Gør banen bred. Start den op. Yes, få dem til at løbe. Ulle, roligt. Få dem til at løbe. Hun skal vise, hvad det er, Ulle. Bare start den op, når det er. Og gør banen bred. Jule, ud. Kom, Nikolaj. Ja, kom igen. Bliv stående, Jule. Bare bliv stående. Ja, Per. Hvordan? Ja, fik I bare lidt top, super. Altså i dybden, eller valg det i dybden. Kast i dybden, Jule. Yes. Super. Altså, kom. Halin. Super. Ja, kan du være heldig, Halin. Så. Godt spillet, drengen. Super. Og så spil den rundt. Bare pres på boldholderen, Nikolaj. Pres. Sådan. Kom, Maxum, bevæg dig. Super. Vi har du har MC ved siden af dig derinde nu. Ikke?
Gør området stort, MC og Mihai. Ja. MC, hele tiden flyt dig væk fra Mihai. Yes, kom Nikolaj. Ja. Den er næsten der er klar. Der er en, der får det, der er en. Kom op, pak die bal jongens, tempo! Kom op, ABC, hè? Hey! Ga door, kom op! Nej, nu skal jeg altså begynde at arbejde igen. Kom MC, tryk! Rigtig Aline. Jule, der sidder træk ind. Nej. Tryk nu! Få lukket områderne, det kan kun gå for langsomt. Kom nu, dreng, hold fokus! Vi har jo MC, nu kommer I gang på den ene bane og får lukket. Kom nu hen på dem! Yes. Pres på den, pres på den! Pres nu, pres! Rigtigt. Sådan, næste! Kom jeg, kig på bolden! Kig på bolden! Super! Super, Ja, maar Mika, kom op, ABC, hè? Næste gang! Yes, rigtigt. Og tilbyder dig igen MC. Kør på! Oj, var det hjemme det der? Ja, udmærket! Ja,